på dybt i det der spyd. Det er sådan cirka næsten 20 cm, vi går i. Og når du så samtidig... Bedste tegnlængde i Holland kom ud på de 63 meter, og så er der altså maks belastning på slæden, kan jeg garantere for. Så er det svært at komme op imod for ret meget andet. Det er de 10 serier, det er ret betrækt. Thank you.
der knap var overført til mig, væk fra stedet. Yeah.